Alle har vel et sligt sted i hagen, ikke sandt? En glemt krok bag boden, en stribe jord langs skirtet, et sted du prøver at undgå at se på, en fortvivlelsens zone, overgroet med ugræs, som ser ud til at have planer om at erobre verden. Hvad om jeg fortæller dig, at dette mareridtet kan forvandles til drømmebedet, til en ryddig, frugtbar køkkenhage, som vil være en fryd for øjet, og alt dette på bare en dag. Tror du mig ikke? Følg da godt med, for i dag skal vi udføre et ægte hagemirakel. Lad os se på vor patient. Dette er ikke bare ugræs, det er en ægte jungel i miniatyr. Et hav af løvetand, sejkvægge og ender et titals uidentificerede grønne indtrængere. Jorden her er hard som sten, og det virker som om ingenting har vokst her på 100 år. Ved første øjekast virker det som om man trænger en hel arbejdsgæng og en uge med hardt arbejde her. De fleste ville nok bare givet op. Men det er netop på slike forsømte steder, det største potentialet skjuler sig. Vi skal bevise, at den rette tilnærmingen og nogle smarte tricks kan udrette mirakler. Hvad er det første steget i enhver stor forvandling? Rigtigt, det starter med en nådeløs oprydning. Bræt op ærmene og gør dig klar til kamp. Målet vort i denne fasen er ikke bare at pynte på overfladen. Vi må erklære total krig mod ugræsset og vinde, og det er her de fleste gartnere gør den første og største fejlen. De griber spaden og begynder heroisk at grave op alt dette mareridtet. Det virker logisk, ikke sandt? Jo dybere du graver, jo mere ugræs dræber du. Men i praksis er dette det værste du kan gøre. Lad os se hvorfor. For det første, når du snur jordlagene, drar du op millioner af sovende ugræsfrø til overfladen. De har ventet i årevis på sin mulighed, og du giver dem en perfekt start. Du planter bogstaveligt talt et nyt problem for dig selv for den kommende måneden. For det andre ødelægger slick graving jordstrukturen og dræber nyttige mikroorganismer. Og for det tredje, lad os være ærlige, dette er helvedes tungt. Ryggen din vil takke dig på en helt anden måde, end du håber. Vi skal gå en anden, smartere og mere effektiv vej. Først tager vi en trimmer, eller til og med en enkel beskæringssaks. Vor opgave er at kutte al den høje grønne massen helt ned til roten. Det er som at barbere en patient før en operation. Vi fjerner alt unødvendigt for at se arbejdsområdet tydeligt og komme til det vigtigste, røttene. Se, det ser allerede mye bedre ud, ikke sandt? Den overvældende følelsen af håbløse jungler er borte. Og den store hemmeligheden. Vor bedste ven i denne fasen er ikke en spade, men en vanlig hagegreb. Ja, netop en greb. Tændene deres kutter ikke røttene i små biter, som bladet på en spade, men løsner og trækker dem op hele. Det er her magien ligger. Teknikken hvor er enkel. Vi graver ikke, vi løsner op jorden. Stik greben ned i jorden til fuld dybde. Vug den lidt frem og tilbage for at løsne op jorden. Og så, med en jævn bevægelse, bruger vi greben som en vækststang og løfter op et helt jordlag sammen med røttene. Og når denne klumpen er på greben, rister vi den forsigtigt. Al den gode, løse jorden falder tilbage på bedet, og i hindene vore sitter det vigtigste igen, en sammenfiltret rotklump af kvæge, løvetand og andre indtrængere. Denne metoden gør det muligt at fjerne op til 90% af rotsystemet. Ja, det kan virke lidt trægere end at svinge spaden, men i det lange løb sparer det dig for uger med kamp mod nye skud. Se på denne havn. Dette er ikke bare ugræs, dette er en besejret fiende. Og jorden hvor er der den skal være. Strukturen er ikke forstyrret, og den er klar for det næste, vigtigste steg, forvandlingen til et frugtbart paradis. Slagmarken er ryddet, vi kan begynde at skabe. Når området er klargjort, er det på tide at forberede grundlaget for vores fremtidige planter. Og her venter den andre store fejlen, at tro, at vi nu bare kan løsne jorden og plante noget. Nej, det går ikke. Se på den. Efter mange års forsømmelse er denne jorden fattig,
kompakt, næsten uden liv. Planter vil ikke trives her, de vil bare overleve. Vor opgave er ikke bare at grave, men at skabe et helt nyt, frugtbart miljø. Vi skal ikke grave op jorden. I stedet bygger vi et bed ret op på, efter princippet om en lasagnebed. Denne metoden er ikke bare utrolig effektiv, men sparer også masse kræfter. Så vor første og mest uventede ingrediens er vanlig pap. Ja, den enkleste pappen fra æsker. Vi dækker hele overfladen af vort fremtidige bed med pap, lægger arkene overlappende slik, at det ikke bliver sprækker. Sørg for at fjerne al plasttape og etiketter. Hvorfor pap? Den udfører 3 geniale funktioner. For det første fungerer den som en sidste forsvarslinje, som hindrer genlevende ugræs i at trænge genom. For det andre holder den på fugtigheden i de nedre jordlagene. Og for det tredje, over tid vil den brydes ned, blive mat for mejdemark og forbedre jordstrukturen. Når som grundlaget er klart, begynder vi at bygge vor lavkage. Fugt pappen let med vand fra en vandkande, slik at den ligger tættere mod jorden. Derefter lægger vi ud det vigtigste, mest næringsrige laget. Dette kan være god, moden kompost, kvalitetsrig jordforbedring eller til og med færdig næringsrig jord fra sækker. Vær raus. Vi lægger et lag, som er mindst 10 og helst 15 cm tykt. Dette er fremtidens hjem for røttene til plantene vore. Dette er deres bugnende matfat for hele sæsonen. Og det sidste præget. For at gøre vor lasagnebed endnu luftigere og fugtholdende, kan du lægge et lag med torv eller kokossubstrat på toppen. Men dette er ikke strengt nødvendigt. Det vigtigste er et tykt lag organisk materiale op på pappen. Se her, hvad vi har fået til. På bare en halv time har en høj, mørk, løs og pustende bed dukket op, der det tidligere var grå, kompakt jord. Den ser allerede levende og energisk ud. Vi har ikke bare forberedt jorden, vi har skabt et ideelt økosystem for en god start. Nu er den helt klar for det hyggeligste, at planlægge og plante ud. Og nu kommer den mest givende og kreative delen af transformationen, hvor vi skal forvandle det forberedte område til et ægte designobjekt. For en grøntsagshage skal jo ikke bare være produktiv, men også vakker, ikke sandt? Tilfældig planting fører til uoversigtelighed, dårligere lysforhold for planterne og vanskeligere stel. Derfor er vort næste skridt at skabe en klar struktur og form. Det første, som vil give bedet vort et færdigt og ryddigt udseende, er kantene. Disse kan lages af næsten hvad som helst. Det enkleste og mest budgetvenlige alternativet er træværk. Dette kan være gamle bord fra en byggeplads, eller nye, som er behandlet med et sikkert træbeskyttelsesmiddel. Du kan enkelt snekre en rektangulær ramme og dem rundt omridset af bedet dit. Et alternativ er flate skiferplader, som kan graves ned langs kantene. Det ser stilrent ud og er svært holdbart. Og hvis du ønsker noget mere naturligt, kan du til og med bruge tykke grener eller små tømmerstokker lagt langs kanten. Hovedopgaven til kantene er at holde vor frugtbare jordblanding på plads, slik at den ikke vaskes ud efter regn og vanding. Når rammen er på plads, kan vi endelig jævne ud jorden med en rive. Se hvor fort dette stedet forvandlet se. Fra en uformelig hav med jord har det blivet et tydeligt afgrænset, ryddig højstbed. Allerede på dette stadiet får man lyst til at plante noget med en gang. Og når nærmer vi os plantetidspunktet. Men også her skal vi ikke forhaste os. Lad os tænke gennem alt på forhånd. Det er vigtigt at huske en enkel regel. Højvoksende planter, som for eksempel tomater eller agurker, som bindes op, bør plantes på nordsiden af bedet. Slik undgår de at skygge for sine lavtvoksende naboer, som paprika, salat eller urter. For at få snorrette rader, skal vi bruge et lille tricks. Tag 2 pinder og spænd en snor mellem dem. Langs denne snoren lager vi rader eller plantehul.
Slik vil alle plantende vårer se ud, som om de er sat ud med lineal. Dette er ikke bare vakkert, men også svært praktisk for det videre stillet. Du vil altid vide, hvor væksten din er, og hvor en tilfældig ugræsplante kan prøve at komme op. Vi planter ud småplantende vårer, sprer forsigtigt røttene og dækker dem med løs jord. Ikke glem optimal afstand mellem plantene. De trænger plads til at vokse og udvikle sig. Efter planting må du sørge for at vande hver plante godt ved roten. Sådan, nu har grøntsagshagen fået form, liv og sjæl. Men dette er ikke slutten endnu. Foran os venter et vældig vigtigt hemmeligt steg, som vil sikre, at vores kreation får et langt og lykkeligt liv. Og se nu, alt virker at være klart. Planten er sat, bedet ser perfekt ud, de fleste ville puste lettet ud og tage se en pause nu. Men vi skal tage et sidste, og kanskje det vigtigste, skridt. Et skridt, som vil spare os titals timer med arbejde i fremtiden. Vi snakker selvfølgelig om mulching. Hvad er mulching? Enkelt forklart er det at dække jordoverfladen med et beskyttende lag organisk materiale. Det er som et tæppe for bedet vort. Og dette tæppet gør underværker. Lad os se, hvorfor det er så vigtigt. For det første er det vores vigtigste beskyttelse mod ugræs. Et tykt lag med mulch forhindrer sollys i at nå jordoverfladen, og uden lys kan ikke ugræsfrø spire. Farvel, slidsom looking. Vi har netop sparet os for den mest kedelige jobben i hagen. For det andre er mulchen vandets bedste ven. Som en svamp suger den til sig fugtighed under vanding eller regn, og forhindrer, at den fordamper raskt i sol og vind. Jorden under mulchen forbliver altid let fugtig. Dette betyder, at vi trænger at vande bedet mye sjældnere. Vi sparer ikke bare tid, men også vand. For det tredje beskytter mulchen jorden. Den forhindrer, at den bliver overophedet i varmen og nedkølt på kolde nætter. Det skabes et stabilt mikroklima, ideelt for udviklingen af rotsystemet. Desuden forhindrer den dannelse af en hard jordskorpe efter regn, slik at jorden altid holder sig løs og luftig. Og til slut, over tid, brydes den organiske mulchen sagte ned og bliver til ekstra næring for plantende vårer og mat for gunstige jordmikroorganismer og mejdemark. Vi beskytter ikke bare bedet, vi gødsler og forbedrer det år efter år. Hvad kan man bruge som mulch? Valgmulighederne er mange. Nyklippet og let tørket græs fra plænen egner sig udmærket. Halm eller høj fungerer også udmærket. Man kan bruge træflis, bark eller til og med nedfaldsblader. Vi skal bruge det mest tilgængelige alternativet, nyklippet græs. Fordel det i et jævnt lag på rundt 5-7 cm over hele bedet, og vær forsigtig, så du undgår planterne selv. Det er vigtigt at ikke presse mulchen helt ind til stilkene, for at give dem pusterum. Se på slutresultatet. Bedet vort er nu ikke bare vakkert og funktionelt. Det er beskyttet. Det er selvforsynt. Nu kan vi være sikre på, at arbejdet vort ikke er bortkastet. Vi har skabt ikke bare et bed, men et lite, stabilt og sundt økosystem, som vil glæde os med avling med minimal indsats. Først nu er jobben virkelig fuldført. Og her er det, sandhedens øjeblik. Lad os spole tilbage til, hvordan det så ud i morges. En grå, livløs flæk, fuld af ugræs. Et sted, du helst ville gått en lang bue rundt. Men se nu, hvad vi har foran os. Et ryddigt mørkt bed med rette rader af unge planter, dækket af beskyttende jorddække. Dette er ikke bare et stykke jord, det er en ægte oase, fuld af liv og løfter om en fremtidig avling. Det er næsten vanskeligt at tro, at det er det samme stedet. Og det mest imponerende, alt dette blev gjort på bare én dag. Ingen magi, bare en klar plan og rigtig indsats for en forskel, ikke sandt? Så husk dette. At forvandle selv den mest forsømte krokken er ingen uoverkommelig opgave. Det handler bare om at følge de rigtige stegene, og det er noget alle kan gøre. Det vigtigste er at ikke være red for at starte.
Tusind tak for, at du så denne videoen helt til slutten. Hvis du likede denne hageforvandlingen, må du gerne give en tommel op og abonnere på kanalen for ikke at gå glip af nye idéer. Og nå, et spørgsmål til dig. Hvilket er det mest forsømte stedet i hagen din, som du helst vil forvandle først? Skriv det i kommentarfeltet. Det bliver vældig interessant at læse historierne deres.